Hallo og velkommen til en klavervideo på Jeg gik mig i Lunden fra skuespillet Elverhøj, som efterhånden har en del over på banen her. Vi skal starte med at lige få overblik over, hvad for nogle greb vi skal bruge, og vi skal bruge noget. Vi starter nedefra, noget D. Det er kun hvide tangenter her, og hvad hedder det? Jeg vil godt have, at I prøver at lægge venstrehånden her på oktaver. Hvis I ikke kan nå oktaver, så nøjes med kvinten her, altså femmeren. Så vi har akkorden herinde, 1'eren, 2'eren, 3'eren, 4'eren, 5'eren og oktaverne her. Så vi har noget D, så har vi noget E, ikke E mol, men E dur. Så har vi noget F, og noget G, og noget A, og noget C. Og prøv at spille det sådan her, så vi lige får varme hænderne op. Så tempo, stille og roligt gerne. Måske også den anden vej. Og så kan vi jo synge lidt til. Og så kan vi springe lidt rundt her, måske prøve at, når vi er blevet gode til vores en tone ad gangen brudakkorder, så kan vi måske prøve at spille det hele, og så højre hånd alene. Hele, og så højre hånd alene, og læg mærke til, at jeg lægger pedalen ned, så jeg kan slippe mine hænder. Det vil være den første rytme her. Op med foden, ned med foden. Slip pedalen, tryk på pedalen. Slip, tryk. Slip, tryk. Okay, så nu er vi styr på vores grundgreb her. Så lad os starte i E her. Jeg gik mig i Lunden en sildig sommerkvæld, og tømte mig et bæger af sprudlende vel. Aha. Men vogt dig, o vogt dig, o min pige, for elverkongen ser. Hvis det er for hurtigt for jer, så tag den helt ned og sige: Jeg gik mig i Lunden en sildig sommerkvæld, og tømte mig et bæger af sprud. Det var D-mål her. Sprudlende vel. Men vogt dig, o vogt dig, o min pige. Der er et langt spring her fra pige. Så det er måske også en rigtig oplagt sted. Og virkelig tage det ned i tempo og sige: Min pige, min pige. Men vogt. Yes, det er en måde at spille det på her. Nu skal vi også prøve at sætte melodien ind, i stedet for at synge her, så gør vi sådan her. Her bliver vi nødt til at tage D-mål op her. Vi har vores D-mål grundstilling her. Og melodien ligger oppe i 6'eren her. Og her der har vi vores E-akkord her. Og melodien er en lille 6'er. Og vi kan også tage 7'eren på herinde. Skal vi op og have næste omvending her, for melodien er i C her. Vogt dig,
gøre på den sidste E-akkord, det er, at vi kan lave den om til en E4. Og vi kan også lave de her små tilgangstoner her, og A, og så til F, og G, og C. Og her spiller vi E over B, altså E i anden omvending. Først vil vi over gis. For L, hvor kongen. Og så her kommer den. 4, Jesus 4, ser der. For når vi så skal spille for, så er det en god idé at spille melodien. Jeg gik mig i lånen. Her spiller jeg lidt ekstra tilgangstoner her, i stedet for bare at spille E og så E og så til E. Så spiller jeg i virkeligheden. Lidt flere E og A skift ind her. E, E over D, A over C, E over B, A over A. Så kan man også i stedet for at tage E-akkorden i grundstilling igen, så tager vi den her i omvending. Og en sildig sommer. Og der kommer den så her i grundstilling. Over gis. Og almindelig E. Til A-mål. Og så kan vi også lave vendingen her. Og A. Så vi bruger E til at komme til A her. Og så i højskolesangbogen, så i stedet for at spille E her på og tø og tømte mig et bæger. Der kan vi spille A-mål i omvending her. Bæger er spolende vel, men vogt dig, o min pige, for elverkongen ser. Yes, det bliver det for denne her gang. Jeg håber, det er hjælpsomt at have en god dag.